Hej. Der er en del af mine Facebook kvindelige venner, der har spurgt, om jeg ikke kan vise, hvordan man laver chapachis. Det gør jeg gerne. Det er også en god idé for drengene at lære. Kig og lær. Nu skal vi til at trylle. Så er lige halvt af hver rumel og hvedemel. Og så vand med gefylen. Det skal gerne blive til en pænt tyk havregrød. Skal lige have en chat mere. Det må jeg have lavet mange af de her. Jeg lærte det, da jeg boede på Vesterbro, af en pakistaner, der hed Farouk. Super dejlig mad. Og så lige noget mel på, og så ruller vi ud til en pandekage. Jeg kan godt nå at fortælle en lille vittighed imens. Jeg er sgu ikke så meget for at fortælle vittigheder. Det kan være så afslørende. Det går gerne ud over negerne og de rødhårede og andre minoriteter. Men den her vittighed, den handler om 3 strudse, der går ude i en ørken. Og lige pludselig, så stikker hundstrudserne hovedet ned i sandet. Og ved I hvad? Så siger hanstrudsen: hvor fanden blev de af? Ja, så er vi snart klar til at smide den over på noget, der er rigtig varmt. Den kan bages i ovnen på 300 grader, fuld knald på. Så tager det cirka 5 minutter. Jeg er kommet meget på den pakistanske restaurant Cezanne. Der så jeg, at de lavede dem på gasblus ude i køkkenet. Men jeg er løbet tør for gas. Så jeg laver dem lige på min fede bekasinovn. Jeg har her. Så kører det. Se, så ser det sådan her ud. Ja, den er lidt flappet ud, den her. Men det holder. Vi har selvfølgelig snydt lidt. Wow! Husk at se Phone i morgen aften. Natholdet. Og så har jeg altså lovet at huske at sende en hilsen. Det er lidt uretfærdigt, for jeg burde sende rigtig mange hilsener på FB. Men man er nødt til at love det. Vi skal love det, overholde det, vi har lovet at holde op, Jørgen. Men tak til invitationen 2A International Vejle. Hej hej.